nogle mennesker i USA. Han gik ind sådan og gik lidt til, og begyndte at samle den, og så mente også, bjergfuld passage, det gør den i løbet af næste år. Ja. Han sagde også det samme, den skal bare lige have styrken til det. Ja. Musik, det er det vant til, men når det er, for jeg plejer at spille sprullet. Rigtig godt, ja. Han bliver også lidt blødere foran, når han lige slapper af, ikke? Ja, det må man sige. Men når han gør det der, hvor han spænder, jeg ved ikke, om de har haft meget fat i den. Der er ligesom, den låser helt foran, når den spænder. Men den er så dejlig at være på, når den slapper af. Så er den jo... Ja, super dejlig takt og rigtig godt der. Slapper den bedre af. Ja, bare bløde. Sådan, ja. Man skal ligesom holde den lidt beskæftiget, men alligevel afslappet hele tiden, ikke? Sådan, ja, super.